Hej, jeg hedder Mette, og jeg er mindfulness coach, og vi er i gang med min 3 ugers taknemmelighedschallenge. Og vi er nået til nummer 12, den 12. dag. Og jeg håber, at du har haft fornøjelse af at gå på opdagelse i, hvad du har været taknemmelig for. Jeg beklager min forkølelse, og min stemme er ikke helt som den burde være. Men her cirka midtvejs vil jeg lige opfordre dig til lige at reflektere lidt over, hvad gør det ved dig, det her med at finde de her ting, du normalt tager for givet, og sætte pris på dem. Hvad kan du mærke, det gør en forskel, og hvad mærker du større glæde i hverdagen? Så prøv lige at reflektere lidt over det. Dagens opgave til dig, den handler om dit hjem. Og hvis du er derhjemme, så kig dig omkring. Og ellers så tænk over det. Og undersøg, hvilke ting i dit hjem er du særligt taknemmelig for, at er der. Så prøv at kigge dig omkring. Og del gerne med os andre i kommentarerne herunder. Så vi kan inspirere hinanden. Så herfra vil jeg bare ønske dig en rigtig god dag. Og vi ses igen i morgen. Hej hej.